Bilen vi har med at gøre her er gigantisk. Det er nemlig en Ford Transit L4H3 470 med den helt nye 2 liters EcoBlue motor. Som I kan se her, så er der masser af plads i den. Det er den største af dem alle. Den måler 6,7 meter i længden og 2,7 meter i højden, og med en totalvægt på op til 4.700 kg opfylder bilen her langt de flestes behov. Som I kan se her på siden, kan den her bil trække 3,5 tons på kronen. Som noget nyt har du mulighed for at fylde AdBlue på bilen. Det er for at sikre større miljøvenlighed. Det er en feature, som kommer sammen med de nye TDC-motor, som Ford kalder EcoBlue. Når man sætter sig op i Transitten, ser og føler man ret hurtigt, at der virkelig har været fokus på komforten og funktionaliteten. F.eks. armlænet her, sædevarme, let tilgængelig p-bremse, et lille foldnedbord med plads til en iPad for eksempel, et rum nedenunder passagersædet, som gør det muligt at gemme ting. Derudover har du aircondition, og du har rig mulighed for at koble din telefon op, som sidder i holderen, til Bluetooth. Derudover har du selvfølgelig også et handskerum, som har en passende størrelse til de fleste ting. For ligesom at vise, hvordan den nye motor er i virkeligheden, vil jeg gerne køre en lille tur med jer. I skal lægge mærke til bilens utrolig lette styretøj. Bilen er utrolig let at manøvrere, både inde i by og på landevej, og selvfølgelig på motorvej. Og bilen er udstyret med et baghjulstræk, som gør den exceptionel, når nu den skal have tung læs og trække ud, f.eks. fra en byggeplads. Derudover har den store 170 hestes motor, som virkelig gør det til en trækker. Og det er selvfølgelig også derfor, du har mulighed for at trække helt op til 3,5 tons på kronen.